Runde hvad er det først kommer til? I spil noget. Sådan der. Og kom nu. Sådan der. Skal jeg ind og spille? Og sådan der. Sådan der. Kom nu. Kom så. Og sådan der. Hvordan kan det være, at man bliver så sprængfuld med energi? Jeg ved det ikke. Anna, 10 stille. Det er bare dejligt at se på Astrid. Sygt. Hvad har jeg så? Nå. Det er ikke dem. Der. Vinter. Det er så jeg ser ud. Mor, der er noget af videoen, vi klipper ud, fordi, eller nej, det gør jeg ikke. Hele videoen skal være komplet lavet, og der er intet bliver klippet ud. Så er lille, der er den hjemme kolden. Jeg vil ønske, at jeg havde nogen. Okay, der er 10 mennesker, der har set det, så der er nogen, der har set det. Hey, jeg er 10 mennesker. Jeg synes, jeg skal lave næste gang. Eller, jeg skal have spillet. Så, jeg spiller det her. Kom nu. Hey, det bliver noget. Barnekassen. Ping, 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 sandy. Ping, ding, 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 ding. Ding, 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 ding.
også en god bold til dig. Kom. Nej. Hvad? Nej. Jo, der var sådan. Kan ikke lige spille? Jeg filmer faktisk. Ej, men vi kan ikke holde kæft hele tiden, bare fordi du Men skal du ved, hvordan du skulle gøre det igen? Ja, jeg er i gang med at optage. Nå, det kan bare se. Så vi er ikke tidligt stille, fordi... Nej. Jo. Det var rigtig pisse, det var bare fordi du skal Min søster er bare rigtig ud. Shoot. Hvis I kan se det her, så er det i hvert fald rigtig sejt. Det er lukket det der. Hey, jeg så det herovre før. Nu tager vi. Det var det ting. Vent. Nej, nej! Cutie bacon rag, and goody rainbow. Mor, må jeg godt få en agurk? Nu? Ja. Er det bare så en lille en? Det vil jeg også, hvis du sidder til det grønne skrald af. Så er det på eget. Halløjse. Slipper vi at vælge med snigmåtte på. Snigmåtte. Ping, flop, feet, do down. Ping, about the night, ping, flop, ping, do down. Ping, bam, drum, ping, drum. Ping, flop, ping, ping, drum. Ping, ding, ping, drum. Ping, ping, dong, dong. Hey, come on! Jeg kan ikke hente en lige nu, før jeg filmer. Bingo, bingo, under the window. Og nu er det godt, fordi det er lidt sprøde i den her. Det er sort. Ja. Det gør det er lidt sort. Nej. What the heck? Ej, slurp, slurp. Undskyld. Ah, fuck. Hej. Det var nej. Så god. I skræmmer mig. Hvad siger du? Det var sgu på siden. Hvad er det nu, det her spil hedder? Det hedder Titanfall. Så må det godt være, at der så hedder det Titanfall. Er ikke noget, du har Hey, skriv i kommentarerne, om I bor i Helsingør, for det gør jeg ikke. Ja, der er det godt så. Jeg vil godt have skåret dem ud i sådan små stykker, ikke så kæmpe stort. Titanfall, nej, jeg dør op for hårdt. Au! Jeg røg ned. Og heldigvis stod der ikke. Han hopper på væggen. Ej, nej. Jeg kom derop. Ah! Skud på siden. Jeg spiller ikke med granater. Ah! Det er derfor han sagde, at jeg skulle... det var ikke det, på. Hey, hvis nogen der venner der ser det videre, så
ses vi i morgen. Men kun hvis. Oh, fuck et fly. Det er ikke noget godt fly. Det er lige den her. Kom og hjælp mig. Jeg kunne trådt over. Robot. Jeg skal arbejde med film. William, Hvad? jeg skal arbejde med film. Nej. Det er lige om lidt. Ja, jeg slår lige om lidt for at filme, fordi... Men det er hvad det er. Jeg springer! Det var ikke sjovt. Næsten tager. Wow! Wow! Næsten tager. Wow! Okay. Jeg lukker ned nu. Så... Nej, sådan der. Ja.